Så vi skal vel bare bevæge os derned. Jeg har nogle Pokémon, der kan surfe. Jeg har noget surf. Jeg kan ikke huske. Jeg tror da, vi har surf. Jeg kan aldrig huske, hvad der sker i at spille her mere. Okay, vi har surf godt så. Hvad er det så, der er surf? Det er Lars Lykke, der har surf der, ikke? For det er en god ting til at surfe. Så lad os se, hvad der er herude på vandene. Jeg vil ligesom bare sige, at vi skal kæmpe mod så mange trænere som muligt, for vi skal jo have nogle levels. Ude på vandet, den surfer. Hvor er det sødt. Så lad os da træne. Vi skal gøre noget værre, jo. Hvad er der med baby-pokémoner herude, det er pludselig? Babyvand. Eller børnebassin, hedder det vist. Sådan en svømme pool. Okay, der kommer sådan en meget pool. Det kan være om to år, så klar. Ja, det der aromaterapi, det er vinden, det virker meget, det der. Du har en god strategi, det der, Simon. Du er sgu god. Du skulle nok komme langt den dag, det tror jeg på. Nå, hvad så der, der er den næste. Cyanwood, din hurtig kom først, ja. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hvad er den i? Hvad er den i andre? Jeg næsten prøver med poison, det er det. Der er vist mere på grund af stab. Åh, gud. Sådan er det. Og også speed boost og nej. Det her kunne potentielt hen blive kunne farligt. Ja, Lars Lykke er vores go-to, hvis noget af det her går galt. Næste gang du er på stationen, må du godt lige skrive. Jamen det er lang tid siden, jeg har været på stationen. Det er faktisk meget lang tid siden. Sidste gang jeg var ved stationen, der var du alligevel ikke i Esbjerg, der var du i Zoologisk Have eller sådan noget i den stil, fordi jeg så en snap senere. Og jeg kan stadig gemme det rigtigt. Det skal jeg også huske. Realistisk, man finder Pichu i vand, jamen altså alt i det her er realistisk. Altså, det var ikke før Pokémon Random Nuzlocke. Eller at det blev random, at det hele blev realistisk. Altså før, der var det overhovedet ikke realistisk, jo, for altså, der kunne kun finde en Pokémon'er i vandet, jo. Men hvad vil sige, at Pokémon ikke gider at ud og tage en svømmetur? Nå se, det kan godt være en Granidose, at den godt lide at svømme, jo. Det har Pokémon ikke tænkt over, jo. De burde putte vand-Pokémon'er i vandet, jo. Det kan godt være, at de har lyst til at bade helt meget. Jeg har lige lagt mærke til, at vi har ret mange pige-Pokémon'er. Den eneste pige-Pokémon, vi ikke har, det er Lars Lykke. Han er den eneste mand. Han er en rigtig mand. Åh, der er en Pokéball. Den skal jeg have. Den skal jeg have. Der er endnu en af drømme, der slags. Min også næste gang. Ja, jeg skal have den. Barrage. Barrage. Barrage, er det ikke det der angreb, som Execute kan lære det der? Et eller andet angreb. Round objects are hurled in the foe. Jo, det er det, jeg tænker på. 15 power. Det er lidt som Fury Attacks, den sagt. De er bare mindre accuracy. Der er ingen livel, der kan lære det. Der kan lære det. Så det gør ikke noget. Lad os sætte på Isuke, kom til. Så fortsætter vi. Der er så flere trænere, der skal have nogle slag. Vi er også næste gang, Nilsson. Ja, næste gang. Gider altså. Gider at se dig. Fætter dagens, kun fordi vi kan. Altså Rasmus og i lige måde. Meget flot navn, du også har der. Så vil jeg ved på, at du også er en rigtig flot fyr. Du er mon færre, når jeg så skifter bare ind til sushi. En abbekat. Så bare op til super. Fordi det kan Eber godt lide. Omastar, Lord Helix! Jeg er ikke værdig! Hvad gør vi så lige med den? Jeg bare bruger halvdelen, for halvdelen er lidt bagud med hensyn til levels. Lord Helix! Oh, Watergun.
det bare Miracle, der skal bruge Withdraw, der nu er. Nu bruger du Rollout. Og nok lige, vi stopper et lille øjeblik, Lord Helix. Der er farvel. Nu skal du have skammekronen, Lord Helix, fordi du har ført over. Noget barskt, synes jeg. Det ved jeg, jeg kan se på. Jeg siger det halvt, jeg så shuffler altså så meget med mine Pokémon. Er det fordi, jeg elsker at have det varieret så godt jeg kan? Paula. Boku. Salamence. Salami. Det var dengang jeg var lille, der kunne jeg ikke finde ud af at udtale dens navn, så jeg sagde bare salami eller sådan noget, tror jeg. Åh nej! Deoxys! Hvad sker der, mand? Alle de legendaries, der er det pisse jeg tager i. Hvad gør vi med en Deoxys? Få til at sove? Tanker den med heldinden? Og man kan skrue ned for spillet, er det stadig højt spillet? Det kan være, jeg er helt nede på 50% i mit lydstyrke. Også i OBS. Er det virkelig så højt? Er det stadig højt lige nu? Jeg er nede på 25% lige nu. Det burde ikke være højere endnu. Hvis det er, så er det godt nok utroligt. Men jeg kan jo ikke selv høre det i stream, jo, så det er jo alt jer, der er bedst til at bedømme Leo. Nå, Deoxys, hvad gjorde vi ved den? Hvor tænker den hele den? Level 19 Deoxys. Fordi vi kan. Skal jeg så hele? Nej, jeg skal lige prøve at safeguard for at se, hvad den vil gøre. Bare vent, den dræber mig nu garanteret. Nå, Nightshade. Det er ikke engang så slemt. Virker Nightshade overhovedet med Miracle, fordi det er jo et specielt angreb. Nå, nu bruger jeg en rap. Snyder. Super Potion League. Den snyder mig lige nu. Lad nu være med det der. Ja, sådan der. Bliv med det der. Haha. Har du brugt... Jeg tror, at folk er ved at regne min heldinde ud. Den eneste måde, man kan bruge heldinde på, det er ved at lege med dem på den der måde her. Men så leger de bare tilbage jo. Nej, jeg tjekker der på. Nej, lige. Siden den får mit defense går så meget ned, så burde den da starte på rap igen. Men, kom nu. Nightshade igen. Nightshade hjælper ingenting, når det er du. God. Jeg healer bare igen. Fuck, den er det irriterende, den her Deoxys her. Det er ikke så meget det, den er så svært. Den bruger hele tiden lige, og lad nu være med det. Den bruger den. Nej! Jeg er så træt af den her Deoxys lige nu. Den leger med mig. Det er mig, der skal lege med den. Jeg kan jo ikke regne den ud. Hvor Nightshade nu? Ja, nu kunne jeg regne den ud. Sådan der. Endelig. Oh my god, det var da godt nok irriterende, det der. Ringer Lyra. Hvad med at ringe til mig? Til Lyra. Hun er den nye, og så Joey. Ja, yeah, no, den har du det. Smell dust mob. Hvorfor ringer du og siger, at du skal give din Pokémon en bad? Og den lugter. Okay. Jeg har altså nogle sære veninder. Det er ikke engang løgn. Jeg oplever faktisk, at nogen ringer til mig med det, bare lige pludselig, og så bare... Jamen, jeg vil bare snakke, fordi jeg er fuld. Okay, så snak du da. Hvad var det, der var sket med serveren? Jeg, Minecraft-server. Er du et Minecraft-server? Jamen, så ved jeg da ikke, hvad der var. Jeg ved ikke, hvad der var sket med det, hvis du er en Minecraft-server. Det må du vide bedst selv, for jeg ved ikke, hvad der er sket med dig, siden du er en Minecraft-server. Og du spørger om, hvad der er sket med Minecraft-serveren.
skal også holde øje med, om jeg kommer ind i en ny rute, for... Så skal jeg holde lodtrækning, jo. Og der tror jeg, folk bliver glade, fordi der er næsten ingen herinde lige nu. Folk holder garanteret sommerferie eller sådan noget, eller også har de glemt mig, fordi jeg ikke streamer særlig meget for tiden. Det er derfor, jeg skal lige så stille tegle nedad. Og jeg skal også finde alle trænerne, der er. Jo flere trænere, jo bedre. Gå nu væk, Indominus Rex. Gå nu væk. Jeg sagde, gå væk. Ja, det var den igen. Gå nu væk. Mutant. Og her var en ny rute. Så... Lad os lige hive proceduren frem. Det er nu, jeg har store chancer, folkens, for... Der er jo ikke så mange herinde lige nu. Det var ikke den der. Det var random tekst. Så... Vi skal have fanget en ny Pokémon nu, så... Hvis du vil have chancen for måske at navngive den, hvis vi fanger den, så er det tal med 100 i chatten nu. Og selvfølgelig kun et tal ad gangen, for det skal selvfølgelig være færre jo. Hvis du begynder at spamme flere tal, så bliver du timeoutet, fordi at... Fordi du kan høre efter, hvad der bliver sagt. Og til dem, der er med på YouTube, de kan ikke være med, fordi det foregik fra... I lige ved siden, det her garanteret. Nå. Lad os spille en Pokémon, der ser i front. Det må være kludum, og hun får mig til at få lidt søvn. Finde en med det samme. Har jeg hovedet masser af Pokéballs? Kom nu. Skal lige. Nej, jeg har masser af Pokéballs. Det skal nok gå. Men jeg løber ind i Lugia eller sådan noget lige nu. Se, nu gider det ikke komme frem. Når jeg vil møde dem, så kommer de ikke frem. Okay, der kommer der en. Så er vi klar. Hvem er du? Show yourself. Det giver. Flashbacks, det her. Sådan en havde vi også i Emerald Nuzlocken. Jeg kan ikke huske, hvad den hed. Det er ret trist, men nå, sådan er det jo. Bare tage fat i søvn. Der er også ret meget høj level. Det er endnu en pige på. Hvad sker der for? Jeg tiltrækker bare alle damerne i det her spil her. Jeg ved ikke, om jeg tager slået. Jeg prøver simpelthen ikke at fange den med en Pokéball. Du må ikke drille, du ved jo godt, hvad han mener. Ja, men altså... Jeg er i godt humør i dag. Jeg har lyst til at drille i dag. Hvor det var da hurtigt, den vågnede op igen. Jeg prøver lige en Premier Ball først. Det ligner den lidt. Den er lidt mere hvid. Den passer lige til dig. Du er da godt at bo derinde i en Premier Ball. Det er du godt af. Okay, fint nok. Så skal du have nogle slag, hva'? Prøv en string. Håber det klarer den ihjel, men det gør den garanteret, fordi Kludermor elsker så ting ihjel. Nå, ikke alligevel. Falsk alarm. Jeg blev bare bange for, at den faktisk ville dø. Men sådan er det jo ikke. Det går nok. Nu burde den kunne fanges. Bliv derinde. Fordi jeg ser det. Der kunne follow Martin the Gamer 1703. Og du står i vejen for mit ansigt lige nu. Gå din vej. Gå væk. Shush. Sådan der. Nå, vi fangede Meditite i hvert fald. Sådan en havde vi også i Emerald Nuzlocken. Jeg kan bare ikke huske, hvad den hed, men vi havde den faktisk igennem længere forløb. Faktisk helt til i late 4, for ikke så meget lang. Jeg tror faktisk, det var det ældste medlem, der var på holdet, tror jeg. Jeg er overhovedet ikke sikker, det tror jeg ikke. Ja, det kan være til vejen. Men vi fangede den i hvert fald. Og den skal navngives. Hans indske hedder Hundefoder. Det blev dybt og mørkt og skummelt lige pludselig. Og nu ved jeg, der er plads til det. Hundefoder. Største øjeblik i mit liv, jeg fik lov til at navngive en Pokémon hundefoder. Ja. Yeah! Der er så mange kreative navne i det her spil her, det er så utroligt. Jeg ville ikke selv kunne komme og finde på hundefoder, hvis det var mig. Nå, skal vi slås? Lad os bare slås. Jeg skal have Rainer Logvik igen. God vej. Vandet er varmt her. Vandet er varmt der. Hvad plejer der at være sket, hvis det er, at vandet lige pludselig bliver varmt? Jeg tror, jeg skal væk herfra, så snart jeg er færdig med den her kamp her, for det der lyder bare ulækkert. Vandet er varmt. Med? Ja, jeg vil gerne med. Du henter mig bare.
Eller vi kan også godt lige gå på kompromis, og så mødes jeg med dig et sted, så betaler du for resten. Du skal også fodre mig, og jeg kan godt love dig for, at jeg er ikke billig at fodre. Asumaril. Du skal være afslukket. Det kom fra mit hjerte af. Hundefoder i hjertet. Jeg tror nok, du bør gå til lægen, hvis du har hundefoder i hjertet. Hvad kan du så bedst lide, hunde eller katte? Jeg kan ikke lide nogen af dem, jeg kan bare godt lide hundefoder. Jesus. Fuck, jeg er så skør i dag. Jeg fik 6 timer søvn, og jeg kom faktisk i seng kl. 10 i morges, hvis man kan kalde det. Fordi jeg så en yderst spændende livestream. Bedste livestream, jeg nogensinde har set, hvis jeg skal være ærlig. Ingen livestream hele verden, når du bliver op til kl. 10 for. Og så undrede jeg mig over, skulle jeg så først skal jeg sove lidt, eller skal jeg bare blive op nu, hvor det alligevel er den her tid her. Og grow wild. Jeg er nok lykkelig at bare inden. Men så, da jeg lavede mig til at sove, for jeg var træt alligevel, jeg ikke sovet alligevel jo. Så det var en 6 timer søvn, fordi jeg vågnede igen kl. 4. Og det var kun 3 timer siden, så det er næsten morgen for mig. Spare ribs, oh my god, lover. Shush. Skal vi gemme? Der er nogen inde i Vivelstrømmen. Okay, nu er der en svømmer, der har pokeballs i hans underbukser. Hvem har ikke det? Det er jeg også altid. Jeg har mindst 3 med mig hele tiden. Altså udover de 2, jeg allerede har. Eller hvordan ved jeg, at jeg har 2 overhovedet? Det kan være, at jeg er en freak og har 3 pokeballs. Går ingen sted med pokeballs, jo. Og når næste episode af GTA Andreas udkommer, der kan godt gå noget tid, for jeg sagde jo i sidste episode af San Andreas, jeg optog og uploadede, at jeg ville sætte det lidt på standby, indtil at Batman havde været uploadet et stykke tid, fordi at jeg har nok serier kørende på vores kanal, og jeg har overhovedet ikke plads eller noget som helst andet. Så altså, hvis jeg også skulle uploade Batman og alle de andre serier, jeg har gang i, så ville det blive alt for meget. Det er allerede uoverskueligt, som det er allerede nu. Jeg har slet ikke plads til at uploade noget som helst. Så altså, der kan godt gå noget tid. Indtil jeg har optaget og uploadet en del Batman, så kan det godt gå noget tid. Men det skal nok vende tilbage igen, for jeg har næsten overvejet bare at sige, at fuck det, og så uploader jeg lidt GTA en gang imellem. Men det er sgu ikke lige... Det har jeg sgu bare sagt til mig selv, at det kan godt vente. Det kan sagtens vente. Men jeg kan godt forstå det, fordi det er meget spændende lige nu. Nidoqueen. Den skal bare have en Octazooka. Okay, den skal lige slå først. Hey, det er Jack! Var det ikke Jack, vores Nidoqueen hed? I Emerald Nuzlocken. Åh, flashbacks. Minder. Du er helt skæv. Læg dig til at sove. Jeg er sgu da ikke skæv. Hvad snakker du om? Jeg har det helt fint. Jeg kan faktisk så godt have helt lang tid. Jeg skal være ærlig, fordi at... Her i sommerferien, der er bare sådan... Jeg er gået i seng med sådan 3-4-tiden hver nat, og så er jeg stået op omkring kl. 1, og så bare tænkte, nej, jeg er nødt til at stå op nu, fordi ellers bliver det alt for sent. Men i dag sagde jeg bare, fuck det. Gik i seng kl. 10 og vågnede op igen kl. 4. Jeg har aldrig haft det bedre. Selvom jeg kun fik 6 timer søvn. Det måske... Ja, det kan være, at jeg er overtræt eller sådan noget eller noget. Gør det det, der er årsagen til det hele? At det er så skæv i dag? Jeg føler mig bare så meget skæv, fordi jeg er gladere, end jeg plejer at være. Pokémon med sin breakable set. Helt klart Pokémon, men det er kun fordi, at jeg er vokset op med Pokémon, og det har været min yndlingsting hele livet. Men Dragon Ball kommer meget tæt på. Jeg er næsten lige, eller... Det er ved at være 2 uger siden, jeg faktisk blev færdig med sin Dragon Ball set. Så
skal jeg mangle. Jeg mangler bare at se filmene fra Dragon Ball Z af. Men jeg er færdig med hele serien. Jeg fik set hele serien, da der var min computer var i stykker. Fordi at mens jeg prøvede at fikse den, og skulle vente på forskellige ting, så bare jeg har min Mac-computer ved siden af mig og se Dragon Ball på den. Ved siden af, mens jeg prøvede at fikse min computer. Og det tog jo, det tog mig knap en uge for mig at fikse min computer. Tak for follow, Dream King YouTube, eller YT. Hvem ved, hvad YT kan stå for jo. Gå væk fra min ansigt nu. Tak for dit follow, men gå væk fra min ansigt. Gå væk. Tak for det. Jeg skulle have healet. Healet. Sushi, han er til dårlig. Værsgo, den må du få. Jeg sender dig en regning. Jeg sidder Tobias Q. Du har da været inde i en tid, har du ikke? Nå, men velkommen til i hvert fald. Du er fandme skæv, Rasmus. Det må jeg ikke være på stream. Det er faktisk ulovligt at at være skæv på, på livestream på Twitch. Det er det også i virkeligheden jo, men altså, ja, man må heller ikke gøre det på livestream specielt. Jeg shuffler så meget med mine Pokémon'er hele tiden, fordi jeg har lyst til at bruge dem alle sammen, jo. Nå, så bare fortsætte den her vej her. Hvad ved du, var? Hemmelighederne i World Islands. Det skal jeg nok, jeg skal nok herude på et tidspunkt, jo, fordi der er jo en Legendary herude. Det er ikke Lugia, desværre, men der er jo en eller anden Legendary ude i World Islands. Der går bare meget lang tid, før vi kan få den. Men vi skal jo nok have den på et tidspunkt. Bare en stor Lugia, fordi jeg elsker Lugia. Oh. Jeg vil have Lugia, please. Så lige før jeg bare kunne bøje reglerne og så sige, fuck det, jeg tager Pokémon af holdet, og så vil jeg have Lugia på holdet. Kyogre, det kunne det godt være jo. Altså, det er randomized på den måde jo, at alle steder er det fuldkommen tilfældigt, undtagen ved Legendaries. Der er det bare tilfældige andre Legendaries i stedet for. For eksempel så var Suicune jo, han den var jo blevet til Palkia, så vidt vi kan høre i hvert fald. Så man ved, hvem Lugia er herinde. Så kommer der en cutscene med Lugia, den der cutscene, der plejer at være med Lugia, når det er, den, man møder den der ved vandfaldet. Det plejer bare at være det samme. Og så er det bare en anden Pokémon, man løber ind i kampen. Det kunne være så sjovt. Det er så nok det. Sådan er det jo nok, minder de har ordnet det så med grafikken, og det er også den originale Pokémon, der kommer frem. Kom lige i tanke om. Prøv at tænke, hvis det bare... Hvad skal man sige? Sådan en som Groudon kom ud af vandfaldet. Brrrr. Åh, helvede, jeg er fandme sær i dag. En blanding af overtræthed og energidrik er bare ikke godt. Jeg føler mig bare ikke træt, men 6 timer søvn alligevel jo. Jeg føler mig vel shuffle med mine Pokémoner, men nej. Hvad skal der dermed? Var det her en ny rute overhovedet? Okay, det tror jeg ikke det var, for ellers ville det ikke være meta-tight. Nu skal jeg huske at følge med. Lad være med at være så skør i dag. Og huske at følge med. Ja, vi er stadig 41. Kan jeg ikke zoome ind? Jo, det kan jeg med ekstra. Er det kun... Er der ikke... Jeg tror, der var mange flere ruter her, end hvad der... Nå, der var bare kun én rute her. Nå, det kan man bare se. Jeg tror, der var mange flere ruter lige her. Det var der så ikke åbenbart. Okay, fint nok. Ja, det er rigtig fint med. Spørgsmålet er bare, om folk også har haft det fint med det, fordi der er mange her, der kun kommer med for at se. Og svange Pokémon og få lov til at navngive dem. Så må jeg sagtens få navngive dem, hedder det? Altaria. Nå, er det der så skyer? Eller er det flødeskum? Eller er det skumfiduser? Det kan også være vat. Det kan også være... Nu har jeg glemt, hvad jeg skulle sige. Er så Rami 0014? Kæmpe fan af dig, Steffen. Jeg er glad for at høre, Rami. Glad for, at du nyder vores... Eller jeg ved ikke, om du bare kan lide os. Og ikke... Du bare, eller jeg ved ikke, om du kan lide os, men ikke kan lide vores video, men... Jeg er glad for, at du er fan af os, i hvert fald. Gætter på, at Lugia er Groudon eller Kyurika. Hvis det er, så vil jeg... Nå, okay, den næste Pokémon, please. Jeg gennemfører spillet før uden Rain and Nuzlocke. Jeg har gennemført spillet her 1000 gange, fordi det er blevet lykkespillet jo. Men det foregår desværre stadigvæk tilfældigt.
med lodtrækning, hvem der får lov til at navngive Pokémoner. Men der går alligevel lang tid, før vi kan finde ud af, hvad det er for Pokémon, der er derinde, jo, fordi at vi skal jo have alle mulige ting først. Nå, Cedarwood City. Og her kan vi også fange Pokémon, jo, men jeg vil lige heale først. Skal vi så fiske efter Pokémon, eller skal vi surfe efter Pokémon? Det er lige det. Vi kan også bruge Rock Smash. Nej, det kan vi ikke. Er Rock Smash en hoved, man lader til hjemme, kan jeg ikke huske nu. Nå. Spiser rugbrød. Godt, at jeg skal vist også have rugbrød til aftensmad, jeg ved det ikke. Men nu er det kun 2 timer siden, jeg fik morgenmad. Så der skal nok gå noget tid, før jeg får aftensmad. Hvornår der er Minecraft? Når jeg får lyst til at spille Minecraft igen, så kommer der Minecraft igen. Og jeg har sgu ikke lige så meget lyst til at streame for tiden. Eller jo, i dag har jeg meget lyst til det, fordi jeg er overraskende godt om, jeg ved ikke hvorfor. Nå, lad os lige gå herop først. Fordi der er en vigtig del af historien lige herop. Vi skal igennem først. Fordi... Prøv at se, det er Palkia! Palkia er lige der! Hvad snakker du om, Rasmus? Det er Suicune, det der. Det er dampe. Altaria har det så varmt, det er dampe. Nå, lad os bare gå op til Palkia. Hej Palkia! Okay, det var så ikke Palkia, det der. Det skulle være Palkia, det der, fordi... I den første cutscene med Suicune, der var det jo Palkia sygt, vi hørte. Men der, hey, nu var det Suicune, vi hørte. Jeg ved ikke, om det er, fordi det er bare en cutscene af det her, eller... Jeg ved, det virker ikke, det burde. Nu er jeg forvirret. Nu er jeg fuldkommen forvirret. Jo, Rasmus, var det ikke Suicune lige der? Jeg fik kun et hurtigt glimt af dem, men... Men troede, jeg så Suicune løbe hen af bølgerne. Suicune er smuk og stor. Noget den stil der. Og den racer gennem byerne og vejene. Ved utrolig hastighed. Det er vidunderligt. Jeg har lyst til at se Suicune tæt på. Jeg har besluttet mig. Jeg vil kæmpe mod dig som en træner for at... Få Suicunes respekt eller noget den stil der. Kom så, Rasmus, lad os kæmpe. Hvordan får man respekt for en Pokémon af bare hvad man kæmper? Du er skør, Eugene. Mystery Man Eugene. Flot chokkel, du har der. Yderst vidunderlig. Du vil bare komme og få nogle spare ribs. Laura, hvad snakker du om? Nej, kender jeg ikke. Det skal jeg betale penge for. Det er en lang togtur, jo. Til den tid, så er jeg allerede død af sult, jo. Du kan da bare komme med dem her og sende nogen med posten, eller sådan nogen, eller kast. Kast så utroligt langt, du kan. Så gris, skal jeg nok lov at gribe. Nu siger jeg bare til, når du kaster. Så skal jeg nok holde hånden ud for vinduet, eller sådan noget. Nej, sådan er det hele tiden, så har jeg spillet billedet i går. Eller med kontoret og tastaturer. Nej, det er ikke hele tiden sådan der. Jeg ved ikke, om du har fulgt med i vores... om du har fulgt med i sagen indtil videre, men altså... Da vi løb ind i Suicune i det brændte tårn... Der var det Palkias hyl, der var der. Fordi det er randomized, det er jo. Du kan se, altså videoen skulle gerne være på YouTube. Det er vist den seneste video, som er blevet uploadet, hvis ikke. Nej, det er vist anden sidste video, der er blevet uploadet af den her serie her på vores YouTube-kanal. Der har vi en video med, hvor det er, man kører Palkias hyl i stedet for Suicunes. Men hvis det altid er sådan der, når det er, at selvom det er randomized, så ja, det kan godt være, det du mener, jeg ved det ikke. Men sådan bare i hvert fald ikke. Nå, Helene. Om man spiller med controller eller tastatur? Controller selvfølgelig. Jeg synes, det er umuligt at spille Pokémon med tastatur. Det er så stressende. Men med controller er det bare stille og roligt. Stille og roligt. Fuck the payback. Hahaha, rigtig tæt på. Skal jeg virkelig slå den en gang til? Jeg ved ikke, om jeg tør. Men fuck, jeg tager en critical hit lige om lidt. Eller, ja. Rest. Oh my god. Lægger den og sover nu, jo. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Snyder bedrag. Snyder.
Jeg kan ikke kaste så langt. Hold nu op, Laura. Just do it! Just do it! Don't let dreams be dreams! Eller noget af det stil. Jeg kan ikke huske, hvad han siger helt præcist. Shia LaBeouf. Der er ikke så meget, vi gør nu. Nu skal jeg hele det igen. GTA 5, hvis jeg skal Call of Duty Ghost. Jeg har aldrig nogensinde spillet Call of Duty The Ghost før, så det må være GTA 5 der. Der fik jeg næsten lidt, ja. En brud og blodprop der. Nej. Du må ikke dø, heldinden. Du er en af de originale. En af de fantastiske tre. Rest. Kluder mor, du ordner det lige. Hej, jump kick. Ej, næsten. You seen! Stop! Okay, der har vi så en kung fu kylling der. Okay. Lars Lykke. Jamen, hvis du skifter, så skifter jeg da også. Eller nu er jeg skifter to gange, så det er bare sådan værre. Nå, men alligevel. Dø. Nej, jeg sagde, du skulle dø! Tak skal du have. Jeg spiller mig til så stort, det er så svært. Philip Dansker, skal vi nu diskutere det her igen? Det er ikke mig, der er sej, det er dig, der er sej. Jeg forstår ikke, hvorfor vi diskuterer det så meget, altså. Jeg synes, vi bare skal blive enige om, at det er dig, der er sej, altså. Nej. Jeg gider ikke diskutere det mere. Spiller guitar til Andreas nu, og ser du livestream. Fedt, Tobias. Jeg vil ønske, at jeg kan sidde og spille guitar til Andreas selv nu, fordi det er virkelig et fedt spil. Det er sådan et spil, der jeg bare tager frem en gang imellem og spiller igennem. Også med... Det gjorde godt nok ingenting, det der. Det er så sammen med... som til serien lige nu, men altså, jeg kan ikke spille det før, at jeg skal optage det igen. Og det kan jeg desværre ikke lige nu. Jeg kan godt, men jeg gør det ikke. Du er fantastisk, Rasmus. Jeg ved det. Jeg begynder at forstå, hvorfor Suikuden holder øje med dig. Det er fordi, jeg er fantastisk, jo. Jeg vil ved med at søge efter Suikuden. Jeg har en følelse af, at vi vil se hinanden igen. Vi ses. Vi ses, de mystiske snyder.